laksefiskeri i Canada. Vi bor i Chilliwack, 20 meter fra floden, men mest betagende natur lige uden for døren. Vi har 11 fiskedage ture og 8 fiskedage ture, og de ligger i september og til og med oktober. Det er et meget afvekslende fiskeri, og det vi skal fange derovre, det er kongelaks, som er kong Lord Malle, den ultimative fighter, som stiller rigtig store krav til lystfiskeren, der skal få dem ind, og til det grej, der skal få dem ind, og man er stolt, når man har fået en rigtig stor en ind. Så et sølvlaks, som kanadierne putter på spisebordet, det gør vi også. Det er en fortrinlig fighter, en meget hurtig fisk, og den smager vanvittigt godt. Så er der hundelaksen, hvor han er en rigtig drabelig fætter. Den er meget hugvillig, og den giver en formidabel fight. En fornøjelse at fiske den. Og så er der pinklaksen, som der er mange af. Det er også det, der kaldes pukkellaksen. Der er hunner, og der er hanner, og de kan jo fiskes på mange måder.